Hej og velkommen til Odds TV, hvor vi i den her video har fokus på oddsbomberne i weekenden den 22. til den 23. december. Det er begrænset, hvad for nogle ligaer der er i gang i øjeblikket, og derfor har vi selvfølgelig hentet en del inspiration fra de store ligaer, der er i gang herunder Premier League og Ligue 1. Det første opgør, vi har taget kig på, er kampen mellem Newcastle og Queen's Park Rangers. Et hold, som altså er på vej ind i en krise, og et hold, der er på vej ud af en krise. Newcastle har haft en frygtelig tid her på det seneste med 4 nederlag i de seneste 5 kampe. Og altså Queen's Park Rangers, der efter tilførelsen af Harry Redknapp har fået klart bedre styr på det, og altså har en ubesejret periode på 4 kampe. Det resulterede i første sejr i sæsonens sidste kamp, hvor de altså vandt en noget snæver 2-1 sejr på 2 mål af Adel Tarabt. I og med Newcastle er hjemme på Sports Direct Arena, som det så fint hedder, så burde der være mulighed for, at de i hvert fald ikke taber mod Queen's Park Rangers. Men på den anden side, så bør der heller ikke være noget, der taler for, at Queen's Park Rangers går hen og taber den her kamp. De har altså en god moral, de skal holde fast i, og det tror jeg også sagtens, de kan mod Newcastle-mandskab, som er lidt i krise, kan man vist godt tillade sig at kalde det. Derfor er den mest oplagte løsning selvfølgelig en pointdeling, og den kan du altså få til hele odds 3,60. Det er altså ganske glimrende odds på en ellers, hvad jeg vil betegne som en ret sikker pointdeling. Alt kan jo selvfølgelig ske i fodbold, men her tyder det altså på, at den meget, meget vel kan blive uafgjort. Nok om den kamp. Hvis vi kigger videre i Premier League, så er der også et andet ganske interessant opgør, nemlig kampen mellem Liverpool og Fulham. Og sidste weekend, der dummede Liverpool så gevaldigt hjemme på Anfield og tabte 3-1 til Aston Villa. Og hvorfor de ikke skulle kunne tabe igen hjemme på Anfield mod et, hvad jeg mener er et stærkere hold, i hvert fald en stærkere trup, jamen det skal jeg ikke kunne se, hvorfor ikke kunne lade sig gøre. En Fulham sejr giver hele odds 7,0, og det er altså alt for godt et odds til, at vi kan takke nej til det. Jeg skal selvfølgelig ikke love for, at Fulham de kan vinde den her kamp, men odds 7,0 er alt for overbetalt, og det er kun værd at spille. Begge kampe finder altså sted lørdag eftermiddag, og der skulle altså være rigtig god værdi i de to kampe her. Sidste kamp, vi skal kigge på, er en kamp i Ligue 1, en ganske speciel en af slagsen, hvor at Nancy har centimiseret sig som sidste plads i den franske Ligue 1. Og det har de altså gjort ved at spille et hav af uafgjorte kampe. Reelt set har de kun 9 nederlag, hvilket ikke er mest i ligaen, men til gengæld så har de altså hele 8 uafgjorte, og de har altså en stime på 5 uafgjorte i træk. Det skyldes primært, at de ikke formår at score særlig mange mål. I gennemsnit scorer de under 1 mål per kamp, og nu møder de altså et hold, Bastia, godt nok på udebane, men de møder altså et hold, der lukker rigtig, rigtig mange mål ind. Hele 39 mål har lukket ind i 18 kampe, og det gør dem til det hold, der har lukket flest mål ind i ligaen. Derfor skal der være rigtig gode muligheder for, at Nancy kan få scoret i den her kamp. Og set på den anden side, så bør Bastian nok også få en pind eller to i den her kamp, nu når de spiller hjemme mod et jeg vil godt tillade mig at kalde Nancy et kriseramt mandskab. Hvorfor det her ikke skulle blive X for 6. gang i træk for Nancy, det kan jeg simpelthen ikke se, hvorfor det ikke skulle være muligt. Og når der så endda er odds 23, ja, så har man kun at sige ja tak. Så det bliver sidste oddsbombe herfra. Husk, at hvis du spiller alle 3 kampe som singler, så er der blot en af dem, der skal gå hjem, før du kan hive penge i banken. Præcis som sidste uge, hvor vi desuden også sørgede for overskud. Det var alt for nu. Vi ses igen snart, og husk at tjekke vores anden video, hvor vi har en masse gode tips på de oplagte odds til den her weekend. Held og lykke med at spille. Vi ses inden længe. Hej hej.